Ja, det er transportminister Thomas Danielsen. Aha, ja. Det er rigtigt, vi har fået lavet nogle beregninger på CO2-udledningen fra alle vores dejlige motorvejsprojekter der, ja. Ja, nemlig, ja. Nej, det er ikke nye tal. Nej, det er bare nogle tal. Ja. Det er rigtigt, der var nogle gamle tal, ja, som var nogle estimater over CO2-udledningen fra motorvejsprojekterne der. Og nu har vi så fået lavet nogle nye beregninger af de forventede CO2-udledninger fra motorvejsprojekterne, ja. Ja, det kan ikke sammenlignes. Nej, det er ikke nye og gamle tal, det er bare tal. Ja, nemlig. Og det er rigtigt, ja, vi har truffet beslutningerne jo ud fra de gamle tal, ja, som sagde, at det ikke ville udlede så meget, og nu viser det sig så i de nye beregninger, at det kommer til at udlede ret meget. Ja, jamen det ændrer ikke ved noget. Nej, overhovedet ikke, nej. Jamen, og du kan ikke sammenligne de tal jo. Det er bare et mere præcist tal, ja. Og et mere præcist tal, det påvirker jo ikke beslutningen. Nej. Og man skal også huske, at de penge, de skulle jo bruges på et eller andet. Så hvis vi ikke brugte dem til at lave motorvej for, så kunne vi jo bruges på at lave et eller andet, der udledte endnu mere. Ja, det ved jeg så ikke lige, hvad det kunne være, der kunne udlede endnu mere, men måske et rumprogram eller et eller andet åndssvagt. Ja. Og det synes jeg godt, man kan tage med i regnestykket. Ja. Og det er så også et regnestykke, du ikke kan sammenligne med noget. Ja, det er godt. Så er vi enige. Det er godt. Hej.